Hej, vi har om genus, og vi vil gerne fortælle lidt om femininum, maskulinum og neutrum. Femininum er ord, Femininum er ord, der slutter på e, som de jakke og de klasse. Slutter på eid, heid, kite, schaft og ung, som for eksempel de løsung. Et eksempel her, som er de rystung. Man kan se, at det er femininum på grund af, at det slutter på ung. Maskulinum, som er ord, der slutter på er, som der er bækker. Og så er det substantiver, der er identiske med verbalstammen, som der fald og der tans. Har også et eksempel her, det er Rita, og man kan se, at det er maskulinum på grund af, at det slutter på er. Og så har vi neutrum, som er substantiver, der er identiske med verbets infinitivform, som das Bauen og das Kaufen. Og så er det ord, der ender på schen eller lein, som das Menschen. Og så er det ord, der ender på nis, som das Gedächtnis. Og der har vi også et eksempel. Det er det her, der skritter Fraulein, eller vi tager udgangspunkt i Fraulein, og man kan se, at det er neutrum, på grund af, at det slutter på lein.